er historien om skeletkrigerne. I en krigshærget verden, hvor enhver beslutning må ske af den sidste, har vi behov for en til at lede os. Men hvordan vælges en leder? Ved fødselsret eller skæbne? Måske er gode lederevner lige så meget en del af en selv som skind og ben. Grimskov under anklage. Jeg føler ikke, det er rigtigt at lade Grimskov lede missionen. Måske ikke lige nu, men du må give Grimskov en chance for at føle sig noget værd igen, efter det, han har gjort. Jeg ved det, men det er svært at stole på ham igen. Det ved jeg, Justin. Vi taler om det senere. Madden er her. Det er ikke nødvendigt, han hører det. Guardian, deres majestæt, jeg vil gerne præsentere det seneste medlem af Lysets Legion, min søn. Det er en glæde, nej, en ære at byde dig velkommen i Legionen. Jeg ved, du vil gøre en stor indsats i vores kamp. Det her er en holokort fremviser. Den indeholder kort over det kongelige slot. Den indeholder også et kort over alle hemmelige gange og passager. I skal bruge tunnellerne for at komme så tæt som muligt på Baron Darks nye krystalkammer. Min bror Grimskov vil mødes med jer inde i slottet. Er alle parat? Afsted! Hurtigt, søn. Hvis vi slår til hurtigt, slipper vi måske ud herfra i live. Lige til tid. Følg efter mig. Der. Baron Darks nye krystalkammer. Hans halvdel af krystallen må være derinde. Der er ingen skyggeindgange. Vi må sprænge os igennem. Afsted! Jeg holder vagt. Monter sprængstoffet! Krystallen er væk. Søger du noget, Grimskov? Denne her måske? Krystallen! Mika! Mika! Vi spærrer af! Vi kan smadre dem før! Vi kan smadre dem igen! Hvad? Tom knoldesparker! Kom til mig, Grimskov! Lad mig gøre dig til en sand skeletkriger! Nej! Han slutter sig aldrig til dig! Baron Dark lukkede os ind i det her rum! Men hvorfor? Hvad nu?
En datakrystal. Jeg stoler ikke på Baron Dark, men rådet har ret til at se, hvad end den måtte indeholde. Tag den. Du har større chance på at slippe ud herfra. Men... jeg går ikke uden min søn. Lad de andre gå, Banshee. Det har vi gjort. De gik op i røg. Nej! Vil du gerne forenes med din stolthed, hva'? Herre, min søn! Jeg må have dig ud herfra. Godt gået, Banshee. Ved hjælp af den datakrystal kan vi underminere kødklumpernes tro på Grimmskull. De vil snart smide ham ud, og så har han ikke andet valg end at tilslutte sig min legion af skeletter. Der er noget galt. Det skulle have været her nu. Skynd jer, Madden skal have hjælp. Der var brand. Grimmskull! Mika! Fik du fat i Baron Darks halvdel af lysstjernekrystallen? Maddens søn! Og de andre, hvor er de? Krystalkammeret var falsk. Der skete en eksplosion. Så det var en fælde. Er de andre okay? Banshee vil have os til at tro noget andet. Baron Dark synes, vi skulle have den her. Jeg stoler ikke på noget, der kommer fra Baron Dark. Men jeg er ivrig efter at se, hvad han så gerne vil vise os. Hvornår er han rask? Meget snart, tror jeg. Jeg underretter rådet. Vi må alle sammen finde ud af, hvad Baron Dark er ude på. Medlemmer af rådet, I har hørt resultatet af angrebet tidligere i dag. Nu vil jeg afspille datakrystallen fra Baron Dark. Sikkerhedsovervågningsoptagelse, lysstjernekammeret, dette år, måned 3, dag 12. Se, hvad jeg skal gøre. At være konge. Prins Joshua, dit øjeblik er kommet. Det er fra den dag, Baron Dark prøvede at stjæle lysstjernekrystallen. Og det lykkedes ham at få kontrollen over Lumine City. Hvad foregår der? Den, der har krystallen, reagerer Lumine City! Strømafbrydelse er blevet observeret over hele Lumine City. Der er stor fare for... Justin! Min hersker, det hele er bare et af Baron Darks tricks, ikke? Medlemmer, hør på mig! Billederne taler sandt. Du siger, det er sandt, at prins Joshua er ansvarlig for tabet af lysstjernekrystallen for ødelæggelsen af Lumine City. Sandheden om den dag måtte komme frem før eller siden. Nej, Joshua, ikke på den måde. Rådsmedlemmer, vi så det med egne øjne. Det var prins Joshua. Nu kaldes han Grimmskull, der lukkede Baron Dark ind i lysstjernekammeret og ødelagde vores by og min søn. Hør på mig. Min bror er tro mod vores sag. Han ønsker at bekæmpe Baron Dark lige så meget som enhver af os. Grimmskull begik forræderi. Og han må udstå den straf, loven forlanger. Med mindre den kongelige familie står over loven. Måske er loven kun for almindelige som os. Lightstar, hvis du vil bevare befolkningens respekt, må du lade loven gælde for alle. Jeg vil ikke have, at mine handlinger påvirker Lightstars ret til at regere. Han indrømmer, at det krystallen viste os er sandt. Det er mere nok for mig. Jeg er skyldig i forræderi begået mod min egen bror. Jeg forventer at modtage min dom i morgen ved solopgang. Vent! Som kronprins har jeg ansvar for mange ting,
også mit folks handlinger. Lightstar, lad være. Jeg, Lightstar, prins Justin af Lumini City, påkalder hermed de kongelige privilegier. Stemmeaftryk godkendelse. Prins Justin accepteret. Fortsæt. Ved min kongelige ret påtager jeg mig Grimskulls prins Joshuas dom som min egen. Jeg erklærer min hensigt at tjene i hans sted. Noteret og accepteret. Optaget i kongelige register. Stemmeaftryk godkendelse. Afsluttet. Lightstar, nej! Du er den eneste, der har mulighed for at redde gidslerne. Og hvad hvis der ikke er nogen gidsler? Hvad hvis eksplosionen dræbte dem alle sammen? Jeg lader dig ikke gøre det. Du har ikke noget valg. Du der, fører mig til min celle. Javel, min herre. Denne vej. Jeg vil ikke lade det her ske. Jeg må finde en udvej. Min plan med at afsløre Grimskull virkede. Og Lightstar bed på krogen. Jeg vidste, at den noble tøsedreng ville frasige sine kongelige privilegier og tage Grimskulls plads ved henrettelsen. Ved morgengry vil Lightstar være borte, og lysets legion vil være i forfald. Og Grimskull har ikke andet valg end at blive en af mine krigere. Hvilke pragtfulde nyheder du bragte mig. Og nu til din belønning. Mørkeste sjæl, ondeste tanker, tjen mig som skeletkriger. Ah, jeg føler mig magtfuld nu. Ja, du er en af os nu. En sand skeletkriger. Og nu skal vi have lidt sjov med vores gæster. En smuk skabning, er hun ikke? Man kalder hende Mudu, ormen der sejrer. Der er hullet, hun kalder sit hjem. Sådan en hæslig skabning kan umuligt eksistere. Og denne udtalelse skulle komme fra dig, hva'? Vi skal bruge en ting for at lokke hende til overfladen, og det er den rette mading. Vi må gøre noget. Vi kan ikke lade Joshin gennemføre det her. Vi må hjælpe ham. Hvis vi kunne afbryde generatoren, havde jeg tid nok til at gå gennem skyggerne til hans celle og hive ham ud med magt, hvis det var nødvendigt. Jeg har lige afsluttet et møde med rådet. Ingen ønsker, at det her skal ske, men de kan ikke modsige kronprinsens direkte ordre. Nej! Grimskull, hvad er der? Oprørerne, der blev fanget, er i live, men de er i fare. Jeg så det i et syn. Gennem din tankeforbindelse med Baron Dark? Ja. Så tager Talin og jeg afsted. Du er for sårbar over for Baron Darks indflydelse. Jeg må gøre det her. For Lightstar. Grimskull, nej, vent! Og onkel, hvordan skal jeg klare det, hvis jeg mister begge mine brødre? Jeg må tømme min hjerne og stille ind på Baron Darks tanker for at finde vej. Her er følelsen stærkest. Omkring 3 meter ude, der er kun et at gøre. Hoppe! Jamen dog, det var en uventet glæde. Grimskull! Lad dem gå, baron, ellers... Ellers hvad? Du har stadig ikke fattet det, har du? Vi er udødelige! Sæt benet i led. Vi kan blive ved. Nå, kom og nyd forestillingen. Æresgæsten er lige ved at ankomme. Nej! Banshee, efter ham!
Han tager sig jo bare sammen. Måske skulle jeg gøre opgaven lidt sværere. Sikke noget syndigt rod. Tryk på denne her kødklump. Nej tak. Lightstar, er du vågen? Talin, det er godt at se dig. Hør her, når de sænker væggen for at føre dig væk, flyver jeg ned sammen med Serafina og snupper dig. Gør hvad? Du hørte det. Med Serafina til at aflede opmærksomheden, har jeg tid nok til at få dig ud herfra. Nej, nej, du har ikke. For jeg vil ikke have det. Du må forstå det her. Når jeg er væk, får folkene brug for en ny leder. Jeg vil ikke høre det her. Det er du nødt til, Talin. Du er nøglen. Folket har mistet troen på Grimskull. Og med forræderidommen, så har han forbrugt sin chance. Det er her, du kommer ind. Du må tjene som regent. Du kan styre folket i vores kamp mod Baron Dark. Nej, jeg er ikke opdraget til at regere. Du kan som regent hjælpe folket med at tilgive og acceptere Grimskull. Jeg kender dig, søster. Du føler på samme måde som mig. Okay. For familien. Hvad skete der? Hvor er Grimskull? Han forsvandt ind i skyggen. Han forlod os. Gå tilbage. Grimskull! Hold ned af kæden, mens jeg tager mig af Mudu. Men din stråle gik ikke engang igennem dens hud. Nej, og derfor skal jeg på indendørs arbejde. Det her burde sætte fod i tingene. Beboere i Lumini City, jeg står foran jer i dag for at modtage lovens befaling. Som medlem af den kongelige familie er der intet højere ansvar eller større ære. Vi er som et folk blevet virvlet ind i en mareridagtig krig med væsener skabt af det onde selv. Vi har kun én chance, og det er at kæmpe sammen. At være én enhed i kampen mod vores fjende. Jeg har påtaget mig min brors dom som min egen, fordi jeg tror på min bror og på hans uskyld. Hvilken regent ville jeg være, hvis jeg lod en, hvilket jeg tror uretfærdig dom stå ved magt? Det var Baron Dark, der slukkede lysstjernekrystallen. Det var Baron Dark, der lagde vores verden i ruiner. Det er Baron Dark, ikke min bror, der skal straffes. Hvad siger I? Han har ret. Vi melder Lightstar. For lysets legion! For lysets legion! Yeah!
Grimskull og gidslerne. Vi er hjemme. Vi er i sikkerhed. Du kom tilbage. Undskyld, jeg kommer for sent. Jeg måtte orme mig ud af en slem situation. Mika, du er i live. Nu hvor min opgave er udført, er jeg klar til at tage min straf. Nej! Grimskull satte sit liv på spil for at redde vores. Jeg stoler på ham som på enhver anden her i forsamlingen. Måske er det på tide, at vi slås sammen mod vores fjende, i stedet for at vi slås indbyrdes. Jeg foreslår, at Grimskull bliver benådet, at alle tiltaler mod ham frafaldes, og at Lightstar forbliver vores kronprins. Hvem stemmer for? Her! Her! Hvad siger du, kronprins? Du har folkets opbakning. Vil du benåde ham og undgå din egen henrettelse? Jeg siger, velkommen hjem, bror. Velkommen hjem. En sand leder af lyset skal krones af sit folk. Lightstar kan ikke finde fred, så længe Baron Dark lever.